Jo, der. Hvad vi ser her i baggrunden. Inde ved Fælledparken, skatearealet. Det er prægtige kvinder derude for at løbe. Det er cirka 20 minutters tid, hvor de bare væltede forbi, eller chillede forbi. Nå, men de har det godt med det. Her, der har vi nedgangen til den nye bowl-ting, der kommer til at blive så fucking fed. Herinde i Fælledparken. Starter her. Oh yeah. Oh my god. So basically it's like this, y'all. Svuppe. Og dernede kan man lige komme op, lige dreje lidt rundt der, lige op og lige slide eller grind, whatever. Kom over her, bliver nok højere. Og lige hvor den drejer her, herhenne. Så en gang. Derover grind, kom ned igen. Og her hvor hjørnet så kommer. Her. Lige op, lige få en lille smule luft over. Lande igen, få en masse af fart på. Op til det der hjørne der, så man kan fortsætte hele vejen rundt. Og hele vejen derhen. Tjek det igen. Hele vejen rundt. Og det er dejligt, at det er solskin, det er sommer, og cykler lige kommet ud, og ja, det er så skønt, at han har en plads til selv.